Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag er der kommet sådan en lidt ældre plæneklipper ind. Det vil sige, kom ind. Det er faktisk en, jeg har fået for ærende. Det jeg ved om den, det er, at ham jeg har fået den af, han har haft den på værksted, og de har sagt til ham, at det kunne ikke betale sig at lave den. Og det er faktisk nogenlunde, hvad jeg ved. Så det kan også godt ske, at motoren her, den er helt færdig. Det kan sagtens ske, men det laver vi nu nogle test på og ser, om vi kan afgøre, om den er helt død, eller det kan betale sig at lave på den, eller vi skal prøve at finde en anden motor. Udfordringen med de her modeller, det er, at hernede bag ved det skjold her, der går en kadangaksel eller en PTO-aksel. Det vil sige, at der går en aksel, vandret aksel, inden for motoren og ud til fremtrækket her. Og det gør, at de her motorer, de er en lille smule svære at få fat i, fordi man kan ikke købe dem fra ny mere. Og man kan heller ikke købe kinesiske versioner af erstatningsmotorer med sådan et udtag. Så det er lidt spændende, hvis der er noget galt med det her, så skal vi i hvert fald på jagt efter en anden motor. Det er helt sikkert. Men lad os nu ikke komme foran os selv. Jeg synes, vi skal simpelthen prøve at starte fra toppen, finde ud af, om den her den har en gnist, om den har noget kompression. Så lad os tage den derfra. I ryger lige over i kamerastanden, og så starter vi med at tjekke, om der det hele taget kommer en gnist fra den her. Så fik jeg fundet min glimt-tænder, eller glimt-spændingstester. Ja, I har garanteret, hvis I har set nogle af mine andre videoer, så har I set den her før. Den sætter man imellem tændspolen, ledningen fra tændspolen, og så tændrøret. Og når man så trækker i maskinen, hvis der kommer en strømimpuls igennem, så lyser den her sådan rimelig kraftigt op. Så det må vi hellere prøve at starte med at se, om vi kan få noget gnist ud af den her. Lad os se, om vi kan få jer zoomet lidt. Sådan. Hvis jeg er heldig, så kan jeg lige bruge den der lille skærm, jeg har på kameraet, til at se, om der sker noget, hvis ikke selv jeg kan se noget. Vi skal lige have et håndtag sat tilbage herop, og så prøver vi lige. Der sker godt nok ikke det helt store her. Det gør der ikke. Ingen gnist. Aha. Så er der ikke andet for. Vi skal herind. Få lige at zoome ud en gang. Når der ikke kommer en gnist, det skal vi allerførst have fundet ud af, hvad der er årsagen til det. Så lad mig lige få fat i noget værktøj, så skal vi have den her skilt ad. Det første vi skal her, det er pynteskjoldet her. Der sidder blot lige to skruer. Og vi tager lige en magnetskål, så vi kan holde styr på tingene. Hvad skal vi så? Så skal vi have tanken, den skal vi lige sådan have vippet lidt tilbage. Men der sidder den her motor, den har sådan noget, der hedder touch and mow. Det er sådan en slags, I kan lige komme med herom. Det er sådan en slags selvstart. Når motoren stopper, Når motoren stopper, så trækker den en fjeder op her, der så hjælper med at starte den igen. Og der sidder et håndtag heroppe. Jeg kan lige se der, her, men det bevæger sig overhovedet ikke. Så jeg ved ikke, om den wire her, den måske er gået lidt død. Kunne det have noget at sige? Kunne det måske godt? Jeg vil lige skulle prøve at tage den her af først, lige se, om vi har den her wire til at køre. Fordi der kan være noget dødmandsfunktion. I må hellere komme herned igen. Der kan være noget dødmandsfunktion her, som gør, at gnisten er afbrudt. Lad os lige se. Vi skal bruge et par nøgler her. Dem får jeg lige fundet. Der sidder de to møtrikker omkring den her indstillingsmulighed til kablet. Det ser lidt rusten ud, så giver det lige noget
rustløsende olie, så vi måske kan hjælpe det lidt på vej, når, hvis vi kan få det her. Der var noget der. Så. Så er der i hvert fald noget, der er løs her. Skal vi så have den her helt af herinde? Det tror jeg. Kan vi måske med fingrene her? Yes. Sådan. Kan vi også trække i den her? Kan vi også? Kan vi trække nok? Den sidder godt nok stram, den her. Jeg rækker lige når jeg låser et af hjulen her på vognen. Hold da op. Den sidder hårdt, den her. Hvad kan vi? Vi kan ikke noget. Vi skal have den ud den vej der, eller hvad? Ja, det skal vi jo nok. Jeg kan ikke rigtig få en tank på den her, tror jeg. Så vi må prøve at lægge lidt armkræfter i, hvis det kan lade sig give sig. Sådan. Kunne det godt. Så. Kablet er her. Det fortsætter herop. Den her funktion, så den her funktion, så vi skal lige have de to bolde af her, der holder det her, sådan at vi kan prøve at se, om vi kan få det her til at glide lidt. Vi prøver at se, fordi det her, det sidder rigtig hårdt fast herinde, så jeg tror måske, der er noget rust i det her kabel. Spændende. Lad os lige få sænket vognen lidt, sådan vi kan komme op og kigge til det her. Så tror jeg godt, I kan se noget der. Det er 8 mm de her, så burde nok kunne tage den med den her. Sidder der en skive der, der vil af? Nej, det gjorde der ikke. Der kom den ene bolt. Så kommer den anden her. Der. Så. Hvad har vi så her? Vi har noget håndtaget her. Der sidder en skrue. De kommer lige herom. Lige en rundtur. Håber ikke, I bliver så syge. Der. Sidder en skrue her, som holder det her håndtag. Det er en Torx. Så prøver vi lige at se, om den vil ud den her. Det vil den gerne. Så. Hvad sker der så? Nu kom det der helt af her. Hvad sker der så der? Kan den bare lige, ja, den kan lige listes ud, den der. Super. Så har vi lige hernede et par strips. Dem kan vi hurtigt gøre kål på med den her. Sådan. Så kommer vores kabel fri her. Sådan en omgang. Lad os komme over på arbejdsbordet og se, om vi kan få den her vækket til live igen. Man kan åbne herind, og der vil jeg egentlig gerne lige ind og se, hvordan tingene ser ud herinde. Altså, jeg tror, at det er ganske enkelt rust i kablet, og det kan også ender med, at vi måske skal have fat i et andet kabel. De her, de er ikke så nemme selv at lave kabler til. Se. Der er noget her. Jo, der kom noget der. Så har vi kablet her, og det burde vi kunne tage ud sådan der. Så. Det sidder virkelig, virkelig godt fast det her. Det gør det virkelig godt fast. Men jeg tror, at vores bedste bud, det er at prøve at få noget olie herned.
Så det sætter jeg lige op til, at vi får noget dryppet herned i, så vi kan prøve at se, om vi kan få løsnet noget af det højst sandsynlige ir, der sidder hernede. Som når kablet irer, så svulmer det lidt op, og så blokerer det faktisk helt for sig selv. Så jeg får lige hentet noget godt rustolie, og så skal vi se, om vi kan få den her i gang igen. Så har jeg lige sat kablet op i skruestikket her, så har jeg mit hjemmelavet rustolie. Det har jeg video om. Det er halv automatgearkasseolie, ATF-olie, og halv cellulosefortynder. Det vil jeg lige prøve at se, om vi ikke kan få til på en eller anden måde lige at synke herned i. Det ser ikke meget ud, som om at den tager ret godt imod noget som helst, den her. Så er min flaske her, den er blevet sådan lidt træls i det. Der. Så. Og der er faktisk ikke andet for, end lige prøve lige så forsigtigt at trække lidt i den. Og se, hvad der sker. Vi kan da trække det hele op her. Ja. Skal vi prøve lige så forsigtigt at sætte den i her, uden de der beskyttelseskæber. Ja. Lad os prøve at se, om vi kan få den her til. Ah, det kan vi ikke da. Den sidder da godt nok vildt godt fast. Det var da helt vildt. Hvad så, hvis vi trækker i den anden ende? Kan vi det? Nej. Den sidder også helt uhjælpelig fast. Den anden ende her. Vi prøver lige at give den lidt rustolie også. Så. Ved I hvad? Vi prøver lige noget andet her. For lige at se, om vi kan vække noget til live. Jeg skal bare lige have min hammer herop. Det er sådan lidt sidste skridt, før man skal ud og købe nyt, men det kan nogle gange hjælpe. Simpelthen lige at, ikke alt for hårdt, men lige slå på kablet her. Gjorde det nogen forskel? Overhovedet ikke. Det kabel her, det sidder uhjælpelig godt fast. Nå. Jamen, man kan jo ikke ødelægge noget, som er gået i stykker. Så lad os lige prøve at se, om lidt ekstra vold her, om det kan noget. Det kan det ikke. Jeg kan mærke, at jeg trækker altså yderkåben her, men selve kablet her, det ville da godt nok overhovedet ingenting. Jeg skal prøve den anden vej. Slet ikke. Hvad hvis vi drejer tingene? Sker der noget ved det? Nej, det gør der ikke. Nå, ved I hvad? Det skal vi ikke bruge tonsvis af energi på, fordi sådan et kabel, der ikke vil noget og er helt frosset fast, det er meget, meget sjældent. De kan godt komme tilbage, men så holder de ikke ret længe. Så jeg tror, vi skal prøve at gå ned og kigge på maskinen igen og se, om vi på en eller anden måde kan bypasse den funktion, der eventuelt tager vores gnist. Så lad os lige komme om til maskinen igen. Jeg tager lige de tre bolde af, der holder noget af tanken her. Så sidder der en herom ved herinde bagved, der sidder en 3/8 volt, som er pivsvær at se.
men som vi blot lige løsner eller tager af her. Der plejer at sidde sådan en afstandsklods også. Se, hvor er den henne. Den er der måske ikke på den her. Nej, den var bygget ind i tanken. Det er godt nok. Ud med den. Så skal vi se, hvad sker der nu. Vi kan løfte det her af. Herom. Sådan. Her sidder selvstarter funktionen. Og se her, venner. Kan I se den der? Det er en kontakt til afbryder, og det er den, som vi måske lige skal man være lidt forsigtig med det her, fordi her sidder en fjeder herinde, og den er spændt super eller kan være spændt super hårdt op, og den skal man altså helst ikke komme op og slås med, fordi så kan man virkelig komme til skade. Men I kan se her, hvordan alt det her det bevæger sig sådan der. Jeg vælger. Jeg vælger. Ja. Okay. Det vil sige, at alt det her, det kan... Ja. Der sker der et eller andet derinde. Men der sidder en afbryder der. Kunne det være den, som driller vores, vores startmekanisme? Eller vores, undskyld, vores tænding? Der er en forholdsvis nem måde at teste det på, fordi man afmonterer den simpelthen blot lige. Sådan, dernede med dig, så kan du få lov at sidde der. Så går vi her om til vores lille gnist-tjekker igen. Lidt op i højden med jer. Sådan, lidt zoom. Sådan. Tror I, vi får en gnist nu? Ja, det gør vi. Jeg ved ikke, om hvor godt kameraet fanger det. Kan lige prøve at zoome jer lidt mere. Sådan. Kan I se det? Der kommer masser af gnist. Skide godt. Skide godt. Jamen, hvad skal vi så? Så tror jeg faktisk, at vi skal prøve at se, om maskineriet det vil starte. Ligesom for at høre, hvordan den kører, og... og også lige få tjekket, at fremdriften virker. Så det, jeg lige gør, det behøver jeg ikke at kede jer med, det er, at jeg sætter lige noget af håndtaget derop, som vi har... Undskyld, I blev jo helt zoomet ind. I bliver rundt også. Jeg samler lige noget af det her op igen, fordi vi skal have sikker på, at vi har et håndtag. Skal vi ikke? Nej, det skal vi vel egentlig ikke. Vi har bare ikke nogen måde at stoppe den på. Spændende. Nå, hvorom alting er, jeg får lige tanken sat op igen, får noget brændstof på, og så skal vi prøve at se, om vi ikke kan få den til at starte i hvert fald. Jeg vil gerne høre, hvordan motoren lyder, inden vi går videre med den. Så det får jeg lige styr på. Så, nu ved jeg ikke lige, hvad det var, mit kamera, det lavede der. Jeg ved ikke, hvor meget vi fik med. Det slukkede lige en gang nemlig. Vi tager lige olien igen, hvis ikke det kom med. Den er lav, og den trænger til at blive skiftet. Så ved I hvad, vi giver den bare lige. Jeg har noget tappet af her. Så det giver... vi må nok hellere lige tage en trakt. Så. Jeg tror ikke, der skal mere til. Lad os prøve at se, om det gjorde noget. Det gjorde det. Nu er der i hvert fald frisk olie helt op til toppunktet. Så tør vi godt starte. Jamen, lad os lige få den her ned på gulvet. Og så vil vi se, om der kommer noget liv i den. Så, nu bliver det lidt spændende. Vi skal huske, at vi har ikke nogen stopfunktion. Så vi kan enten tage ved vores ledning, vi gjorde løs hernede, og sætte den på stel, eller plan B. Der er simpelthen sådan en tang her. Så tager vi bare tændrørshætten af. Den ligger vi lige der. Jamen, lad os prøve at prime her. Sådan. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi trækker i den her.
Jamen, ikke helt skørt. Ikke helt skørt. Jeg tror lige, jeg prøver at stille den udenfor og lade den stå og køre i et kvarters tid. Bare lige for at være sikker på, at den bliver rigtig godt varm. Så den ikke begynder at ryge eller et eller andet. Det er nogle gange, det viser sig først, når de bliver rigtig driftvarme. Så det gør jeg lige, og så melder jeg lige tilbage, når den har stået udenfor i et kvarters tid. Jamen, så har jeg haft planeklipperen til at stå og køre i et kvarters tid, og der er et par små ting. Den ene er lidt større end den anden, eller de andre. Motoren har en lille smule banken fra hovedlejet, der hvor pejlstangen går ned på hovedakselen. Der banker den en lille smule. Jeg kan forestille mig, at maskinen på et tidspunkt har været kørt meget varm, eller kørt tør for olie, så er det en mulighed. Det er ikke noget, som... Altså, det er ikke tosset meget, men der er lidt... er det noget, man bør lave? Nej, det kan simpelthen ikke hænge sammen og gøre det rent økonomisk. Så, og de kan køre med det i rigtig lang tid, uden at det bliver et problem, medmindre man selvfølgelig kører den tør for olie igen. Det skal man helst prøve at undgå. Den anden ting, det er karburatoren. Hvis I lige kigger med her, den sorte, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få den aktiveret her, den sorte plastik, igen, I kan se her, det er jo ned til spjældet, og når man tager ved det og kører lidt frem og tilbage, så kan man se, at der er temmelig meget slid her, og det er aldrig godt for en jævn motorgang, det er det ikke. Men det kan vi hjælpe med, var ved at sige. Enten så skal jeg hen og kigge, om jeg har en brugt karburator, en god brugt karburator, eller så sætter vi simpelthen en ny original karburator på. Så det er til at have med at gøre. Det hernede, I kan se her, der er sådan noget sort snask. Jeg tager lige en klud. Det er simpelthen fordi, der kommer et lille pust ud baglæns en gang imellem inden for motoren. Og det er fordi, man har en utæt indsugningsventil. Så undslipper en lille smule af kompressionen ud gennem karburatoren, og det giver sådan ligesom lidt et tilbagefald af kompressionsgas, og det er jo fedtet, og det vil lægge sig herude. Og det synes jeg i hvert fald, vi skal adressere. Så vi skal have som minimum have indsugningsventilen ud, have den slippet på plads, og også have den justeret ind, så den sidder, som den skal. Hvad er der mere ellers? Jo, vi skal have et nyt... Jeg har besluttet mig for, at når vi nu skal beholde motoren på, så skal vi have et nyt kabel ned til det her selvstarterværk. Ikke fordi jeg tror, at det virker. Det vil være dejligt, hvis det gør. Men hvis det ikke gør, det gør ingenting. Men vi har den her dødmandsfunktion, som man har en mulighed for at slukke maskinen. Så jeg tror, at det jeg gør nu, det er, at jeg tager lige alle de her skjolde af igen. Så kan vi lige sammen tage karburatoren af og udstødningskassen af. Vi skal have udstødningskassen af for at komme ind og se til ventilindstillingerne og have dem ventilen gjort løs. Så skal vi have topstykket af og sådan noget. Men alt det kommer altså først i anden del om den her plæneklipper. Jeg nødt til at dele lidt op, ellers så bliver de her videoer alt for lange. Så jeg har egentlig nået det mål, jeg gerne ville nå i dag. Jeg ville have stillet diagnose på, hvad var der galt med motoren. Fordi vi havde jo egentlig fået at vide, at den kørte ikke, og den burde skiftes. Men den kører, den kan starte. Den kører ikke godt, men det kan vi forhåbentlig hjælpe den med. Hvis vi får ventilerne justeret rigtigt, vi får en ordentlig karburator sat på, så er jeg sikker på, at den her den vil køre i lang tid endnu, selvom den har en lille mislyd inden fra motoren. Så for den her gang, jeg håber, at I synes, det var interessant at se med. Det er altid svært at afgøre, hvad skal man gøre med sådan en? Skal man fortsætte med den, eller skal man sætte en anden motor på? Og kan man finde en anden motor? Ja, det er jo sådan den klassiske problemstilling med sådan noget her. Maskinen værdimæssigt, jamen for mig er det jo en god værdi, fordi som sagt, jeg har fået den her gratis.
Der var en, der syntes, at det ville være et godt sted, den skulle ende sine dage. Det var her ved mig. Og det bliver rigtig godt. Og jeg tror også, sådan rent personligt, så skal den her planklip ud og køre ved min bror. Og der vil jeg da helst levere noget til ham, som kører rimelig fornuftigt. Så når vi kommer i gang med anden delen, så tager vi karburatoren af, vi tager udstødningen af, og med lidt held, så får vi også taget topstykket af, og kommer ind og får kigget til, hvordan de her ventiler har det. Som så vanligt, hvis I har kommentarer til det her, super, kom med dem, det er rigtig godt. Positive kommentarer er altid dejligt. Hvis der er noget, I synes, der skulle være anderledes, jamen så selvfølgelig i en ordentlig tone, så skriv det. Jeg læser alt. Det er ikke alt, jeg svarer på, men jeg læser alt, der kommer ind. Og det er også min måde ligesom at prøve at veje på, hvor er vi henne af. Er det her noget, folk gider se, eller er det for kedeligt, eller er det for langtrukken, eller er det for kort? Det er igennem kommentarerne, jeg tager det meste af den slags. Hvis I ikke abonnerer på Hobbymotor endnu, jamen så vil det jo være fantastisk, hvis I lige trykker på abonner-knappen, og så husk at trykke på klokken nede i højre hjørne under billedet, så får I helt automatisk besked fra YouTube, når jeg uploader noget nyt. Yes. Det var hvad jeg havde med den her gang. Indtil at vi ses igen, der må I som sædvanligt have det rigtig godt. Hej.